Velkommen til endnu et afsnit af Advent Special, historien om sangen Advent Special. Jeg har endnu en gang stjålet min datters juletræ og er gået i kælderen for at lave Advent Special til jer. Og nogen vil måske spørge, hvad sådan, eller er du ved at være i julehumør? Der kan jeg da sige, fuck tror du selv, mand. Er det ikke noget af det åndssvageste, I nogen har set, mand? Fuck laver sådan noget, mand. Nå. Advent Special her, det er noget, jeg har lavet, fordi at jeg fik rigtig mange forespørgsler på sange, som folk gerne ville høre historien bag, men som jeg ikke rigtig synes, jeg kunne fylde et helt afsnit med. Så tænkte jeg, så laver vi sådan en Advent Special, hvor jeg prøver at fortælle nogle af de her historier, som I gerne vil høre. Og i dag, der havde jeg faktisk tænkt, at vi lige sådan tager tre hurtigt, fordi der er tre sange, som virkelig mange af jer har efterspurgt historien bag. Det er Kom aldrig igen, hvis I kunne se mig nu, og Natteravn. Så lad os tage de tre. Vi starter med Kom aldrig igen. Kom aldrig igen er faktisk et nummer, som jeg lavede, altså skrev og indspillede sådan noget 2-3 uger efter, vi havde lukket indspillingerne til Glenn Francisco EP'en. Glenn Francisco EP'en, det er en EP, som jeg udgav på et mindre pladeselskab før årgang 79. Og det var virkelig sådan noget, altså to-tre uger senere eller sådan noget, jeg havde indspillet Glenn Francisco EP'en op på sådan en fyr, der hedder Thomas. Og lige efter vi ligesom havde lukket indspillingerne og sendt det afsted til mix og tryk og sådan noget der spiller han et beat for mig, hvor han har brugt det her sample fra Emily, en film, der hedder Emily, er der en sang med, hvor det her piano-sample, det stammer fra. Og jeg er selvfølgelig helt vild med det. Jeg elsker det der beat fra starten af. Og skriver hurtigt den her tekst. Og for at besvare mange spørgsmål, ja, det handler om mine teenageår. Det er en en-til-en fortælling om mine teenageår. Jeg var en meget forvirret ung knægt, der rodede mig ud i en masse dumme ting som ung, og det skrev jeg den her sang om, også fordi på det tidspunkt, da jeg skrev den, der stod jeg ligesom et sted, hvor at jeg stod det sted, jeg stod, fordi jeg havde truffet de her beslutninger. Altså, jeg havde ikke taget nogen uddannelse eller noget som helst. Jeg havde drukket sprut og taget stoffer og lavet rapmusik. Altså, nu stod jeg bare et par 20 og ligesom, det var den situation, jeg stod i. På baggrund af de valg, jeg havde truffet der. De skrev ligesom der sang om, at de valg kan man aldrig nogensinde lave om. Og jeg indspiller sangen op over Tommy's beat, og elsker den også der, og omkvædet er helt som det nummer, man kender nu. Men det ligger så bare, det nummer, fordi Glenn Francisco i P&D 2002, ikke? Og årgang 79 kommer først ud i 2004, så det nummer, det ligger ligesom bare, jeg møder Sundsdag, eller vi begynder at lave noget musik sammen og sådan noget, og så lige pludselig en dag, jeg tror faktisk, jeg finder det på en minidisk. Det var sådan i minidisk-tiderne. Jeg tror faktisk, jeg sidder og lytter nogle ting på en minidisk, og så falder jeg over det der. Sundsdal hører så nummeret, og så producerer han ligesom beatet fra ny af. Og så ligesom sådan for at være cool, fordi jeg har lavet det med Tommy, så får vi Tommy ind over, og ligesom får ham på som co-producer. Og så laver de den her nye version af beatet, og så skriver jeg lidt om i teksten og indspiller den igen med det samme omkvæd. Og så har vi Kom aldrig igen. Videoen synes jeg også blev rigtig fed. Jeg kan huske videoen til Kom aldrig igen. Virkelig fed, den der sort-hvid, grimy look, og hvor vi fik sådan en ung dude til at spille mig. Nok også derfor, jeg husker faktisk indspillet. Nu her i de her videoer har jeg brokket mig virkelig meget over det der med at lave musikvideoer. Men Kom aldrig igen videoen, det var faktisk meget cool. Jeg skulle ikke være særlig meget på. Jeg skulle mest bare ind og lave nogle performance-skud og noget. Og selvom det var i februar måned, der er sne, det kan jeg huske, at man kan se i videoen. Der var sne nemlig. Jeg mener godt, man kan se det lidt der, hvor de sidder udenfor, drengene og ryger nogle pinde og sådan noget. Man kan se, der er sne. Det var møgkoldt, men vi var ikke så meget udenfor, så det var okay. Det var okay. Men jeg kan huske, at der var Voice TV. Voice TV var ude og lave sådan noget bag om kamera, altså bag om musikvideoen-agtigt noget. Det var Boogie TV, faktisk også på AA-videoen. Det er meget stressende. Det er faktisk vildt stressende, sådan at du skal stå og koncentrere dig med den her video og performe og sådan noget, og så når du endelig har et break, så skal du over og stå og fortælle om, at du lige har stået og lavet en video og sådan noget der.
Det var jeg ikke helt vild med, men altså, det var sådan noget, man var nødt til at gøre det engang. Men fed video. Jeg synes virkelig, at videoen den blev fed. Jeg mener faktisk, vi skød den på 35 mm. Så den får sådan en virkelig fedt, klassisk sort-hvid look. Og så, nej, den der, der er en udsmider jo på et tidspunkt, der får smadret en flask i hovedet. Det var sådan nogle, det var sådan nogle sukker, der havde de fået lavet sådan nogle sukkerflasker. Altså Jack Daniels formede, og så i sukker. Og jeg kan huske, så da vi kørte, så gik de i stykker. De der, den ene, den gik fuldstændig i stykker, og så den anden, den gik sådan lidt i stykker. Så det er derfor, det der skud, hvor man ser flasken bliver smadret i hovedet af ham udsmideren, det er sådan lidt sketchy og sådan noget, fordi ham, der skulle smadre flasken, knægten der spiller mig, han skulle sådan holde den sådan lidt sketchy, fordi den var gået sådan lidt i stykker. Og så faktisk udsmideren, som får flasken i hovedet, det er min daværende manager, Thomas Enghave. Han fik lige en statistrolle som udsmideren er. Men fed video, synes jeg. Fed video. Hvis I kunne se mig nu, featuring By D for Suspekt, det var faktisk et nummer, som jeg satte mig ned og skrev det her nummer, og havde lidt den der, altså det er jo meget tydeligt, hvad nummeret handler om. Altså lyt til omkvædet, så kan du høre, hvad nummeret handler om. Og jeg skrev ligesom et vers og omkvædet. Jeg kan ikke huske, om jeg indspillede det, men i hvert fald, så fik jeg bare den der, Andreas ville være for vild på det her nummer. Andreas og mig, vi hang meget sammen på det tidspunkt, jeg følte sådan lidt, at han måske også lidt havde det på den måde, ikke? Altså, Andreas, han levede også han havde også en ekstrem livsstil på det tidspunkt, ligesom mig selv. Så jeg tænkte bare, at han vil passe perfekt på det her nummer. Inviterer ham hen, præsenterer nummeret for ham, og han var vild med det, skrev verset lynhurtigt, og så satte vi os ned og skrev det tredje vers sammen og lagde det ned. Jeg er glad for, at der er folk, der spørger på det nummer, fordi det er også virkelig, det er et af dem, jeg også holder virkelig, virkelig meget af. Det kan jeg fandme godt lide, det nummer. Det har bare sådan en eller anden magtesløshed, eller hvad fanden skal man sige, en eller anden desperation. Det er fedt, mand. Det fungerer. Jeg elsker Andreas på det. Han er for vild. Vi havde faktisk med, jeg kan huske, Andreas, han var med på årgang 79-turnéen. Der var han med på ret mange jobs. Han var med på alle jobs på Sjælland i hvert fald. Jeg tror også, han var med i Jylland nogle gange. Det var fedt. Der var jeg med smæk på, når Andreas var med. Altid godt vissen der. Jeg kan huske, han var også med på nogle klubjobs. Og jeg kan faktisk huske, at vi skulle spille et klubjob. Altså, vi skulle spille to klubjobs. Vi spiller først et job klokken 1 om natten, og så skal vi køre videre og spille det næste klokken 3. Og så, da vi kører mellem de to steder, der falder Andreas i søvn. Han er sådan, godt vissen. Så han falder i søvn, og så når vi når frem til klubben sådan virkelig, nærmest lige før vi skal på, så det sådan ruller op til klubben. Og så Andreas, han får bare lige sådan en albu i siden. Hey, Andreas, vi skal spille. Og det prøver, den mand, han er en maskine. Så flyver han bare op, vælter lige en, høvler lige en vodka Red Bull eller sådan et eller andet, og så flyver op på scenen og fyrer den af. Og det er sådan, altså står op på scenen med den der energibombe, der bare vælter rundt og sådan tænker, dude, for 4 minutter siden, der lå du og sov ude i turbussen. Og altid smæk på, når Andreas har med. Det var eddervæbe sjovt, mand. Natteravn, det er faktisk meget, fordi Rød Aalborg, da jeg skrev Rød Aalborg, der var Asal og mig, vi var flyttet til Malmø sammen og boede derovre, så rigtig meget af min skriveproces, det var, at jeg var i studie og arbejde hele dagen, eller ude og lave forskellige ting, fordi jeg var i København i dagtimer, og så kom jeg hjem til Malmø om aftenen, og så på et eller andet tidspunkt faldt Asal i søvn, og så sad jeg over op hele natten og skrev tekster til Rød Aalborg, mens hun lå og sov. Og sådan, da jeg havde skrevet nogle sange, der sidder op om natten, så ved jeg ikke, så var det nærmest bare sådan naturligt at skrive en sang, der handler om, at jeg sidder og skriver sange om natten. Også fordi jeg var virkelig en natteravn i mine unge dage, så altså, jeg følte mig bedre tilpas om natten. Altså, da jeg var ung, der var det sådan lidt, når klokken den begyndte at blive 11-12 stykker om aftenen, så var det var nærmest der, jeg vågnede. Altså, det var sådan, det var ikke sige, det var der dagen begyndte for mig, men altså det var der nu, det var i hvert fald der min kreative proces den begyndte. Jeg var meget kreativ om natten, og jeg kunne godt lide at være op, også da jeg lige var flyttet til København, hele det der sådan den pulserende store by om natten og sådan noget der, det var jeg ret vild med. Så i mine unge dage var jeg virkelig en natteravn også.
nu bor jeg sammen med en 6-årig, nu er det ikke, altså hun skal op, vi skal op klokken 7 om morgenen, hun skal i skole hende der, så det er ikke, der er ikke meget nat at rave over med disse, i disse tider. Det var der fandme dengang, så det var meget oplagt at skrive det nummer. Det var de tre, mand. Så fik I sgu da historien om de tre numre, i hvert fald. Og som I nok kan se, ikke noget, man sådan kunne have fyldt et helt afsnit med. Så havde vi vist også en lille konkurrence, havde vi ikke det? Tror jeg kraftedeme nok, vi havde. Vi skulle finde en vinder af de her Blok 13 klistermærker, og det har jeg. Jeg har fundet en vinder. Jeg ved ikke, skal jeg lave noget trommevirvel eller sådan noget? Vinderen blev... Det er ikke, jeg kan blinke lidt med træet. Hvor er vinderen af den 14 år gamle Blok 13 klistermærkerulle? Det blev Anders Dissing. Anders Dissing, tillykke med det. Vi kommer i kontakt med dig på en eller anden måde. Det har jeg faktisk ikke lige overvejet, inden jeg satte mig ned og lavede det her. Men altså, jeg ved ikke, om man kan skrive til et andet på YouTube og sådan noget. Hvis I ikke har lagt mærke til det, jeg er ikke så meget inde i alt det her. Jeg er ved at være gammel, altså, det må jeg erkende. Jamen, jeg er sikker på, at der er en eller anden moderne måde, vi kan komme i kontakt med dig på, Anders. Så du har vundet dem her i hvert fald. En dejlig gammel rulle Blok 13 klistermærker. Tillykke med det. Vi skal da have en konkurrence mere. Selvfølgelig skal vi have en konkurrence mere. Der er flere ting at vinde. Se nu her, hvad jeg har den her gang. Nu skal jeg sgu lige rykke her. Sådan. Se nu her. Det her, det er et eksemplar af min bog, Mit Liv, Mine Regler, som kom ud her for en 4-5 år siden. Den er udsolgt fra butikker, den er udsolgt fra forlaget. Den er kun til at få fat i på e-bog eller lydbog. Men jeg har selvfølgelig et lille eksemplar, som jeg fandt tilfældigt her, da jeg skulle flytte. Og jeg tænkte, det skal sgu da være en, der har muligheden for at vinde. Meget god bog er det blevet, synes jeg. Og jeg selv skrevet den, det vil jeg gerne lige understrege. Der er ikke ghostwriter på, det er mig selv, der har skrevet den her bog. Den kan du fandme vinde, mand. Hvor kan du da sørge? Det eneste, du skal gøre, det er ligesom sidste gang. Du skal subscribe på kanalen her. Så skal du like den her video. Og så skal du dele kanalen her på din Facebook eller Instagram eller et eller andet. Og så skriv i kommentarfeltet, når du har gjort det. Og så er du altså med i lodtrækningen om... siger man stadigvæk det nu til dags? Lodtrækningen, det ved jeg ikke. Du kan vinde i hvert fald. Du kan vinde den her bog. Og jeg signerer den selvfølgelig. Jeg går ind og skriver noget glædelig fucking jul eller et eller andet, ikke? Skriver noget nieren-agtigt. Så kan du. Ja, så for helvede gå ind og like, subscribe, del, alt det der. Og så finder vi en vinder af bogen her i næste uge. Og i næste uge får I selvfølgelig også nogle flere historien om sangen historier. Glædelig fucking jul for helvede. Vi ses næste søndag.